Så tager vi cyklerne frem, tramper afsted, ud i det åbne land. Vi har tidligere besøgt Peter Johansen på Cykel- og Knallertmuseet i Glumsø. Denne gang skal vi høre om en i 30'erne og 40'erne berømt dansk cykelrytter, der startede en eventyrlig karriere uden alt det nødvendige gear, som i dag er tvingende nødvendigt, hvis du vil så meget som sidde på en toghjuler. Herhen, der har vi Willy Falk Hansen. Der har vi en lille særudstilling om Willy Falk Hansen. Willy blev født i Helsingør i 1906. Under sin opvækst var han vild med at cykle. Efter skoleårene var det tanken, at han skulle lære som isenkrammer, men som 16-årig fik han overtalt sine forældre til at deltage i de unges cykelløb, hvor han deltog på en lånt cykel. Det var den 22. juni 1922. Han gennemførte de 12 km med en gennemsnitsfart på 37,5 km i timen og slog den tidligere banerekord med 1 minut og 6 sekunder. Gevinsten var en cykel. Her fik han tilnavnet Spejderen, da han var iført komplet spejderuniform med fløjte. Ved sommer-OL 1928 vandt han 1000 meter på tid og bronze i sprint, og samme år vandt han i sprint for amatører og i 1931 for professionelle. Eller gjorde han? Det sjove ved det var jo, at han blev udråbt som verdensmester i 1931. Og det var dommeren, der så det. De 12.000 tilskuere, de så noget andet. Men da dommeren havde talt, så kunne det ingensinde laves om. Vi har det sådan set på billede. Det lille billede her, eller det mørke billede, det er fra de danske aviser. Og det er, Lucien Missart og Willy Falk Hansen. Og der kan man ikke se, hvem der vinder. Men her der har vi det fra det franske Le Monde, målfoto. Og Missart er faktisk 5-10 cm længere hen over målstregen end Willy Falk Hansen. Så han blev egentlig ikke verdensmester, men han blev udråbt, og så kunne det ikke laves om. Og den står stadigvæk fast jo. Og det var synd for Missart, for han kørte imod ham mange gange. Og det var en af de få gange, han vandt over Willy Falk Hansen, men så kunne det ikke anerkendes. Så det var lidt synd for ham. Han var en utrolig populær cykelrytter, og han var så populær, at han blev udskåret i træfigurer, man kunne erhverve sig. Her ved siden af har vi en træningscykel, og det var fordi Willy Falk Hansen i 1929, der fandt han sig en rigtig fotomodel, eller skønhedsmodel på Frederiksberg og blev gift, og så skulle de til Australien på bryllupsrejse, og det tager 32 dage at sejle til Australien. Så derfor fik han bygget den her cykel og have med på båden og holdt sin træning ved lige og sin form. Det var oprindeligt, de bare lige skulle til Australien 14 dage, 3 uger og så videre, men de blev 9 måneder i Australien, fordi han blev hyret til stort set alle Australiens cykelbaner og ville ikke hjem igen. Så kom Dansk Bicycling-forbund, der havde Ordrupbanen, og gav ham et godt tilbud om at komme hjem og cykle, og så kom de hjem. Men bryllupsrejsen tog i hvert fald 9 måneder. Så jo, men der er mange flere anekdoter og historier om Willy Falk Hansen. Og flere af dem kan man se her, i hvert fald på museet. Vi har sat nogle plancher op med tingene. Her har vi Willy Falk Hansens sponsorkontrakt med firmaet Simonsen og Nielsen. Og han kørte jo som, firmarytter der for Hamlet-cykler, og gjorde det i flere år. Og den her kontrakt, den er fra 1940, ja. Fordi der var han en anerkendt og højskattet sportsmand. Og han fik en fast position hver år, og ud over firmaet, når de har solgt 3.000 cykler, så fik han 1 krone per styk, når det var kommet over de der 3.000 cykler. Og hvis Willy Falk Hansen senere vi etablerede sig som cykelhandler, så fik han ret til at få en specielt bygget cykel, som han kunne sælge som sin egen cykel. En Willy Falk Hansen cykel eller spejdercykel, hvad han ville. Men en specielt
bygget cykel til ham efter egen mål, og det var en del af kontrakten. Men han blev så ikke cykelhandler, så han blev senere leder af vinterbanen i Forum blandt andet, og det var så det, han levede af i mange år efter sin karriere som cykelrytter. Så har vi i den montre her, der har vi så nogle forskellige effekter fra Ordrupbanen. Blandt andet tidtagningsure, man har et spisbestik eller kniv, gafler og skære fra Ordrupbanen. Så det var jo Danmarks cykelcentrum. 6-dagsløbene blev også kørt der, men også på mest i Forum, vinterbanen i Forum. Indtil den for mange år senere flyttede til arenaen, eller i nyere tid flyttede til arenaen i Ballerup, hvor taget faldt ned på et tidspunkt. Så det, yes. Men det var lige sådan kort, men det kan man selv læse meget mere om. Så cyklerne frem, og så kører vi hjem med minder fra en dejlig dag med bølgebrus. Med minder fra en herlig dag, en ganske særlig herlig dag, der slutter ærlig kærlig af i sus og du.